Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag vil jeg bare lave en helt almindelig vlog. Og klokken er lige nu 9:30. Jeg vågnede sådan klokken 8, halv 8 eller sådan noget. Jeg kunne virkelig ikke sove, og det var virkelig nederen, så jeg tænkte, jeg stod op og sådan vender til min far og står for noget morgenmad. Sådan. Jeg skal have noget dagcreme på, fordi jeg fik en i forgårs fra The Body Shop. Den er virkelig god, fordi at når jeg står op, så er jeg virkelig våd i T-zonen sådan. Men det er også meget normalt, sagde hende i butikken. Jeg skal til at tage dagcreme på nu, så yes, vi ses. Hej igen. Nu når jeg skal til at tage dagcreme på, tænker jeg at sætte mit hår op, fordi det er meget nemmere, end man skal til at tage det væk fra hovedet, hver gang man skal smøre en klat et sted i hovedet. Så derfor sætter jeg lige en elastik i håret. Den creme, jeg skal til at bruge nu, det er fra The Body Shop, som sagt, og der er SPF15 i, og den hedder et eller andet, som jeg ikke kan udtale. Af det tager jeg bare lige en lille klat det, fordeler det rundt omkring i hovedet, og begynder egentlig bare efter det at smøre det ud, sådan som jeg vil have det. Når jeg er færdig med det og smører det sådan 100% ind i hovedet, så er lige vifter, for det begynder at tørre mere ind og sætter sig og begynder at hjælpe. Så har jeg lige, taget den på. Hej alle sammen, og ja, lige nu, der er min far vågnet. Yes, det er fedt. Jeg starter morgenmad. Men lige nu, der står jeg faktisk og fikser med Signe. Hvad? Sig et eller andet. Hej. Jeg spørger, om I synes, det her er et godt filmested. Men jeg synes, det er et godt filmested, fordi så skriv det lige, ikke? Fordi jeg ved det ikke. Er det god grafik? Så senere har jeg. Nu skal jeg lige ned og have noget spise, for jeg er virkelig sulten, virkelig. Og jeg filmer lige på mobil lige nu, fordi det er bare lige hurtigt nu, og det er lidt nemmest. Og, ja, men det er bare lige, mens vi skal spise morgenmad, så yes, det gør vi nu. Hej alle sammen. Lige nu der er Simon og Sisse, mine naboer, min granne, fætter og kusine. Og vi har jo trampolin. Ja, det gør vi. Men faktisk klokken 4, der kommer Signe hjem til mig. Ja, det skal vi afsted. Okay, super, så passer det fint. Vi hopper, og det kan godt være, at I ser os lave noget. Jeg tror lige at sætte mit hår op. Jeg har en elastik med, så ja. Hej sammen, og lige nu, der har jeg lige spist noget middagsmad. Og klokken er så 3, og Signe kører mig klokken 4. Så alt det kører faktisk lige nu. Solen skinner virkelig meget lige nu, så I ikke kan se mig så godt, så det er derfor. Jeg kan se sådan, og jeg laver et eller andet interessant. Måske er Signe kommet med det. Og så et eller andet, ja, pyt. Hej. Hej alle sammen. Signe er kommet, smukke. Signe. Ja, lige nu, der skal vi til at lave en ny kanal. Ja, og Signe, hun er faktisk lige kommet hjem fra Østrig. Jeg har slået mit ben. Ja, hun har slået sit ben mega meget. Hun faldt ud af den der lift op til, hvad hedder det? Jeg tabte min stav, så ville jeg hoppe efter den. Tabte du den så ud af... Ja, og så ville jeg røg helt ned, så ville jeg lige have den, og så, ja, så åbnede den så, og så røg jeg ud. Ja, og så troede jeg sådan, jeg var klar igen, så mig og min storebror, vi spænder lige ind i hinanden. Vi sidder lige og sorterer. Vi sidder og sorterer de her... jellybeans. Skete der noget? Nej, der skete ingenting.